Hjertelig velkommen til denne særlige DVD-udgave af Hvem vil være millionær? Vi begynder med spørgsmålet til 1000 kroner. Fuldstændig rigtigt. Godt klaret. Nu har du 1000 kroner, man kan fordoble gevinsten, hvis du svarer rigtigt på det næste spørgsmål. Der er 2000 kroner hver. Indtil nu er det gået godt. Det gør det også denne gang. Du har valgt det rigtige svar. Du har 2000. Det kan blive til 3000, hvis du svarer rigtigt på det her. Godt valg. Det er det rigtige svar. 3000 kan blive til 4000, hvis du svarer rigtigt på det her spørgsmål. Godt, du har valgt at spørge publikum. Publikum, vær klar ved tasterne og se, om ikke I kan hjælpe vores deltagere op og vinde 1 million kroner ved at svare på det næste spørgsmål. Det er det helt rigtige svar. Hvis du svarer rigtigt på det næste spørgsmål, er du sikker på at gå herfra med 5.000 kroner. Det er det rigtige svar. Hvis du svarer rigtigt på det næste spørgsmål, så har du 8.000 kroner. Det er rigtigt. Spørgsmål nummer 7, som er 12.000 kroner værd. Godt valg. Det er det rigtige svar. Nu bliver vejen stejlere og stejlere, så pas på, inden du beslutter dig for, hvad du vil vælge. Her kommer spørgsmål nummer 8, som er 20.000 kroner værd. Endelig beslutning? Det er rigtigt. Her kommer spørgsmålet til 32.000 kroner. Godt valg.
Det er det rigtige svar. Her kommer spørgsmål nummer 10, som er 50.000 kroner værd. Selvfølgelig er det. Svaret er rigtigt. Nu er du sikker på at vinde 50.000 kroner, uanset hvad der sker, men hvorfor ikke gå efter millionen? Hvis du skal derop, skal du svare på det næste spørgsmål. Det er 75.000 kroner værd. Godt valg. Det er det rigtige svar. Millionen rykker meget tæt på, men først skal du svare på et spørgsmål, der er 125.000 kroner værd. Fuldstændig rigtigt. Godt klaret. Her kommer spørgsmål nummer 13. Der er kun 3 spørgsmål op til millionen. Det her spørgsmål er 250.000 kroner værd. Du bruger en livline på det her? Godt. Vi ringer til en af dine venner. Jeg er nu langt fra sikker her. Men umiddelbart så vil jeg sige D. Ja, det må altså være det mest rigtige. Selvfølgelig er det. Svaret er rigtigt. Så er der kun 2 spørgsmål tilbage, så har du vundet 1 million. Men først skal du forbi det her. Et spørgsmål, der er 500.000 kroner værd. Endelig beslutning. Indtil nu er det gået godt. Det gør det også denne her gang. Du har valgt det rigtige svar. Du har svaret rigtigt på 14 spørgsmål. Du har 500.000. Her kommer spørgsmålet til 1 million kroner. Godt, computer, fjern 2 af de forkerte, så der kun står det rigtige og 1 forkert svar tilbage. Er det din endelige beslutning? Det er rigtigt. Fantastisk, du svarede rigtigt på alle 15 spørgsmål. Du kan nu kalde dig selv for virtuel millionær.
Tillykke med det, og måske skulle du overveje at melde dig til det rigtige program, så du måske kunne vinde en rigtig million kroner. Men i hvert fald har du vundet den her virtuelle million. Tillykke med det. Godt spillet.